Hallo, da ist der Tiffer. Ja, nej. Så kunne det altså være rigtig fedt, hvis der var nogen af jer, der lige gad at sige bang. Yes! Så det er altså sæbevobler, der har en lidt anden farve end regnbuen, ja. Og jeg kommer næsten i julestemmen. Ja, jeg synes, det er lidt hyggeligt hernede. Prøver lige en sidste gang. Ja, det var godt.